Her kommer en quick guide til at få oprettet NemID. NemID er et login til dine oplysninger, f.eks. lønsedler, skatteoplysninger, oplysninger fra banken med videre. Alle disse oplysninger kan du hente via NemID på computeren. Inden du skal oprette en NemID, skal du gå i Borgerservice på Rådhuset i Horsens. Borgerservice ligger på Rådhustorvet 4. Når du kommer ind i indgangen, ligger Borgerservice i stueplan lige til højre. Til højre for døren til Borgerservice kan du trække et nummer til NemID-skranken. Når du kommer hen til NemID-skranken, skal du bede om en pakke til oprettelse af NemID. I denne pakke er der nøglekort, midlertidig adgangskode og NemID-nummer. Når du har disse oplysninger, er du klar til at blive oprettet i NemID. For at oprette NemID skal du gå på nettet. I søgefeltet skriver du NemIDs adresse, som er www.nemid.nu og tryk Enter. Nu er vi på NemIDs hjemmeside, og her skal vi i feltet log på selvbetjening. På denne side og i dette bruger-ID-felt skal du indtaste bruger-ID-nummer, du har fået i brevet fra Borgerservice. Brevet har en A4 størrelse. Skriv dit bruger-ID-nummer. Og gå ned i næste linje, som hedder adgangskode. Denne adgangskode er den midlertidige adgangskode, du har fået i Borgerservice. Adgangskoden er i kuverten, hvorpå der er et lille plastikfelt. Skriv adgangskoden og tryk på næste. For at komme helt ind og få oprettet kontaktoplysninger samt se dine dokumenter, skal du her taste koden fra dit nøglekort, som du også har fået i Borgerservice. På nøglekortet er der en masse tal. Find det markerede tal på nøglekortet, der matcher dette tal. Skriv herefter de efterfølgende 6 tal og tryk på log på. Når du har trykket på log på, vil du komme ind og kan oprette dine kontaktoplysninger. Og du har nu oprettet en NemID.